Uddannelsen vil som studerende give dig en fantastisk god mulighed for at få indsigt i det samfund, du er en del af. Hvordan skal fremtidens folkeskole se ud? Hvordan skal velfærdsydelserne tilrettelægges fremadrettet? Hvordan sikrer vi, kan man sige, mere optimale arbejdsgange på for eksempel kommunekontorerne? Vi har tæt samarbejde med virksomheder, med offentlige organisationer. Vi går tæt på deres innovationsudfordringer. En udfordring kunne være, at i dag ruller man iPads ud i mange folkeskoler. Hvad kan man bruge iPads til? Er det et hjælpemiddel i forhold til at forbedre undervisningen? Hvordan kan vi bruge de her iPads på en mere hensigtsmæssig måde? Sagt med andre ord, får du som studerende via den her uddannelse et dobbelt sæt af kompetencer. På den ene side får du indgående viden om IT-systemer og digitalisering. På den anden side får du indgående viden om organisationer og livet i den offentlige sektor. Det er en dobbelthed af kompetencer, som der i høj grad er brug for ude i virksomheder og offentlige organisationer. Når du er færdig med din bachelor, har du gode muligheder for at læse videre på en kandidatuddannelse, for eksempel kandidatuddannelsen i IT-ledelse. Og studiemiljøet er i høj grad også bygget op omkring projektarbejdet, hvor de studerende kommer til at arbejde tæt sammen og med en tilknyttet vejleder. Og som I måske kan høre i baggrunden, er der også mulighed for at spille bordtennis. Måske endda med jeres underviser, hvis I tør.